Jeg er sikker på, at du er lækker. Smil, Emily, du er på. Ikke ret lang tid mere. Hun er crazy i hovedet lige nu. Plejer hun at være det? Nej. Hun plejer virkelig at være den sødeste hest. Sådan en gang imellem. Hun kan sagtens være rigtig sød, men i gang imellem, så går hun altså bare sådan lidt Særlig overbevisende. Til dressur, ikke også? Så bliver hun... Jeg elsker den virkelig. Så. Dressur, der er hun rigtig Vi sød. vil. Sådan en gang Sådan. Vi vil. Ned 30. Det er sådan. Og så styrer du bil henover. Fuck, du er dårlig til at skjule dig.